Godmorgen. Vi er kommet i gang her med dag 2. Vi stod op for lidt tid siden. Søren, han er allerede i fuld gang med at pakke lidt ned. Han skal lige have omjusteret lidt på tingene, så de sidder lidt bedre i rygsækken. Og så er han gået i gang med vores morgenmad, så må vi se, om det er bedre end det andet, vi fik. Det her morgenmad, der står ikke, hvad for noget smag det har. Jeg tror, det er neutralt. Det lyder umiddelbart ikke bedre end noget andet. Men nu må vi se. Nu blander vi det lidt, så det er lidt tykkere og måske lidt nemmere at spise. I stedet for bare skal drikke det, der blæver. Så det håber vi bliver bedre. Så ja, lad os komme i gang med det. Godt, vi har fået pakket sammen og har forladt Bindeballe Købmandsgård. Og nu skal vi sådan set bare i gang med at løbe. Dag 2, cirka 28 km. Er vi klar? Ja, godt. Står meget klar. Starter vi uret. Det er jo ellers et hyggeligt sted, der her. Ja. Men skal vi starte? Ja. Go. Nu ser vi, om vi kan finde tilbage på ruten. Jeg skulle lige en lille afstikker væk fra kyst til kyststien for at komme herhen, men det var få 100 meter, så vi ser, om ikke vi kan finde det igen. Så er vi tilbage på sporet. Det er meget bedre end i går. Prøv at se. Ja. Det er det væsentligt bedre. Hvordan sidder rygsækken i dag? Den sidder fint. Den sidder rigtig fint. Jeg kan godt mærke, hvor den sad i går. Ja, det kan den også. Den sad samme sted, faktisk. Men jeg synes ikke, at jeg ikke er så øm i skuldrene, som jeg var. Ja, det er helt okay. På Sandarmstien. Anden dagen der var jorden at få på, synes jeg. Ja. Det er ikke så slemt i dag. Til trods for, at vi faktisk har mere i rygsækken på den her tur, end vi havde dengang. Vi har cirka 1 kilo mere med, og det er alt sammen mad og energidrik og de her energitubes, som vi spiser undervejs, når vi løber. Så det render op i kilos penge med alt i alt. Så vi glemte vist at ikke lige at give en opdatering på, hvordan det der morgenmad det var. Der er en lille bakke, så kan vi lige gå lidt. Det var heller ikke godt, var det? Nu blandede vi det lidt tykkere, end det vi fik i går eftermiddag, da vi var færdige med at løbe. Så det blev lidt... Der var i hvert fald ikke så meget at indtage. Det her, det var sådan lidt neutralt. Jeg ved ikke, hvad det skulle smage af. Smagte ikke så meget. Måske lidt havregrynens. Ja. Lille smule. Men ja. Det var sådan lidt konsistens som tapetklister og sådan noget. Det jeg fik lavet. Altså, det var okay, men det er ikke nogen gastronomisk oplevelse. Så, men ja. Det er let, og det er kalorier. Så... Og vi har ikke andet, så det bliver sådan. 7 kilometer. Og nu begynder det lige så stille at dryppe en lille smule, som de også havde lovet. Hvad var det? Ja, det må du sgu da nok. Jamen, den er helt inde i marken nu. Nå. De har lovet lidt regn her i næste times tid, så det er begyndt. Så jeg tror, at jeg lige pakker kameraet lidt væk, for en sikkerheds skyld. Og vi er ved at blive et af fluer, som man nok kan se på. Ej, det er så klamt, mand. Nå, vi fortsætter. Ja, regnen er holdt op.
Og til gengæld så er solen kommet frem. Og som I kan se, så er fluerne her stadigvæk. Ah, men det er da helt sindssygt, mand. Vi har løbet cirka 22, og jeg vil vædde med, at hvor meget søren? 17-18 stykker af dem eller sådan noget. Der er vi bare blevet jagtet af de her fluer. Hvor kæft, det har været irriterende, mand. Det eneste tidspunkt, vi lige fik fred, da det begyndte at regne lidt, der kom vi faktisk samtidig til sådan et KFM spejder og hytter, hvor vi også lige kunne få fyldt vand i flaskerne. Nu kunne vi lige stå lidt i læ, indtil regnen stillede af. Ellers har vi bare været jagtet af fluer. Og det har ikke været særlig sjovt. Så kan det godt være, at turen har været okay, ruten har været fin nok. Men det sjove, det går bare af det, når man bliver et konstant. Hvad siger distancen, Søren? 27,5. Ja. Jeg har sat mit ur til at navigere os frem til Seldart, og den siger 800 meter i fugleflugt. Så nu vil jeg sgu da hjælpe på noget. Jeg gider heller ikke mere. Hvis I overhovedet kan se noget fra fluerne, ja, jeg skulle til at sige, så er de her endnu, men det er ikke, så er ikke nødvendigt at sige det. For helvede var det klamt, mand. Så tror jeg faktisk, det er... Så tror jeg, det er her. Vi stopper, når vi kommer herud. Ja, vi kan lige se, har det skiltet resten af plads. Yes, yes. Slut for i dag. Ja. Det var dagens etappe. Ja. Jamen, det har været elendigt terræn at løbe i. Hvad siger den? 28,5, siger min. Det passer meget godt med det, der kunne måle inde på nettet. Nå, nu går vi lige sidst par 100 meter op til shelterpladsen. Og så er det slut for i dag. Jeg skal have gjort den der linsren, kan jeg se, for de der fluer, de har der overskidt den, mand. Eller hvad det er, de har. Vi giver lige en lille rundtur her på shelterpladsen. Ja. Hvis vi skal lige fortælle lidt om dagen, så har det været, lidt en træls dag. Dårlig terræn at løbe i, i hvert fald af de sidste kilometer. Men frem for alt, så i løbet lige godt 28. Og hvad tror du, Søren? Måske... De 25 af dem, eller sådan et eller andet, der har vi bare været omringet ja. Af fluesværmen. Ja, mindst 25, vil jeg sige. Rundt om hovedet og bagved os, lige snart vi stoppede, så blev vi bare et. Vi blev også et, mens vi løb, så... Ej, det har virkelig været, virkelig været træls. Altså, kæft, det var irriterende. Så, ja. Og så er vi bare ved at være trætte. Jeg tror, det er ligesom... Ja, det er sgu også nok også meget med det at gøre. Så
Vi gider ikke at filme en hel masse i dag, så vi får lige den hurtige tur her. Shelter. Og lille bålplads, hvor vi egentlig havde tændt op, men røgen den trak ind i shelter, så det gad vi ikke. Der er lidt bord og bænke, og så er der en bålplads hernede også. En ildrest, og så er der lige et toilet nede i hjørnet, og så er der ellers brænde i skuret dernede, så her skal vi være. Og ja, så gider vi ikke rigtig mere i dag, tror jeg ikke. Så vi samler energi, og så håber vi, at vi er klar til i morgen.